Et bid af djævelens kage, man. Giv livet kvalitet. Satan er bedrags. Vi den sæt selv har med. I pushy Prebens Isbutik. Alle mennesker får et trip til lykkens drømmeland. Af gul og blå. Bestiller ud i klarsjul. Til Pia og til Claus. Så kom nærmere. First is on the house. Lars Peter blev kedelig. Kan du altid få et skud? Prisen den er ned, ja. The dog can send you to. Vi lille bræk i arm. Og blomsterne de grå. Og det er ikke nær så farligt. Nej, så vi fleste mennesker tror. I pusher på en sidste butik. Kan et menneske få til Klaus, så kom nærmere. Wow, the first is on the house. Ooh. Woo. Cha cha. Dip the pop on. Dip the pop on. Ding ding. Pop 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 pop. Dip the bell on. Ooh. Yeah. Ah, hvis jakken giver så har du fået lidt for mig, og sådan gør det jo for nu. Så tag den blot lidt roligt tid, tag kun et enkelt stik. Om en uge kan du igen besøge Prebens Isbutik. I pusher Prebens Isbutik. Kan alle mennesker få et tip til lykkens drømmeland. Ha' gutter og blå. Bestiller hun deklaration til Pia og til Claus.